Hej, det er Poul fra Stressfrihed Danmark. Nu skinner solen. Det er dejligt. Så jeg tænkte, jeg heller lige måtte lave en ny video. Fordi så i morgen, der får jeg lidt travlt med noget andet. Og det er lige før, det ligner planlægning. Så det kan jeg jo kun være tilfreds med, at jeg lige bliver mindet om det på den måde. Så vi snakker lidt om det her med perfektionister og ansvarsbevidste medarbejdere, som typisk er dem, der bliver hårdest ramt af stress. Og det er jo ikke fordi, de får meget at lave, eller fordi de ikke egentlig kan klare det, de skal lave. Det er fordi, de tager alt muligt andet op, som de ikke skal lave, fordi de synes, at de skal lave det. Og når det så kommer dertil, hvor de ikke kan nå alt det, de synes, de skal lave, og der er altid masser at lave. Det hele verden er fyldt med ting, du kan lave. Og hvis du er ansvarsbevidst og perfektionistisk indstillet, så er man altså... jeg siger bare, at selv perfektionister og ansvarsbevidste medarbejdere og dem, der er loyale osv., de kan altså finde en anden måde at se tingene på. Fordi det er ikke et farvel til erhvervslivet, men det at føle sig utilstrækkelig som perfektionist, det er ikke nemt. Og det sker alle sammen herinde, og det breder sig ned i kroppen, og så er det passé. Så bliver man ved med at være den her ansvarsfulde og perfektionistiske medarbejder, som ikke klarer det. Surt show. Og sådan kan man så leve resten af livet. Eller man kan se på, at det ikke er omverdenen, eller alle de krav, eller alt det andet, man har gået og troet, der ligesom har skabt den her stresssituation. Det er den tanke, man har om sig selv som perfektionist og ansvarlig. Det er den, man ikke vil røre ved. Det er den, der er ens identitet. Fordi hvad hvis man nu giver slip på den? Hvad hvis man nu ikke er perfektionist eller perfekt eller 114% ansvarlig? Hvem er jeg så? Og det er det, der ligesom gør, at der er ikke overensstemmelse mellem den, man egentlig er, og den, man tror, man er, og så ens, forbindelse til omverdenen. Man er ikke klar over, at man selv skaber den her situation på en eller anden façon. Ikke fordi man gør det med vilje, eller det er ikke mig, der skaber min stress, men det er den måde, man er blevet hjernevasket til at tro, at man er perfektionist og ansvarlig og alle de her ting på omgivelsernes præmisser. Man er der ikke på sin egen måde. Og det, jeg mener, det er bare, at når man finder ud af, at man godt kan være ansvarlig, så er det et ære i at gøre et godt stykke arbejde på sine egne betingelser. Og det er 10 gange sjovere at gøre det, end at gøre det på andres betingelser. Og at man får meget mere at lave, og man når det, og det er 10 gange lettere, end det nogensinde har været før. Jamen, så er det bliver sjovt. Så det kom lige at komme over den der hurdle med at se sig selv med omverdenens øjne, og så lige komme ind og se sig selv, som man rigtig er. For faktisk så er man jo, man er ikke sin krop. Det er bare noget, man har samlet. Det er ren mad, man har samlet op gennem årene. Sådan er det. Så man kan godt sige, at jeg har en krop. Og det er rigtigt. Jeg har en krop. Så det er noget, jeg har. Men det, du har, det kan ikke blive dig. Du kan også sige, at du har en bil. Men derfor er du ikke din bil. Så din bil bliver aldrig dig. Og det samme med din krop, det er jo ikke dig. Og så kan man sige det her med mine tanker og
Jamen så er det jo mig. Nej, det er også noget du har. Og de tanker og den hukommelse og så videre, det er normalt noget du har samlet op på vejen. Så det er heller ikke dig. Så det er mere at komme niveauet højere op. Se, hvem er jeg egentlig, der tænker de her ting, og hvordan bruger jeg det bedst muligt i min krops færden her i verden. Hvordan gør jeg det bedst muligt. Så det der med at få vendt tingene på hovedet, det er også en af de ting, det drejer sig om. Kom ud af det her hjerneflimmer og finde sig selv og arbejde indefra og ud af i omverdenen, i stedet for som det er i dag, hvor de fleste de tror, at verden er noget, der sker mod dem. Så man kan sige, man kan selv være med til at lade verden være noget, som man er med til at skabe indefra og ud, i stedet for at være noget, som bestemmer og slår en rundt som en badebold i stormvejr. Altså, så bliver man sgu da stresset. Så det der med at prøve at kigge indad, det kan man ikke bruge øjnene til, fordi øjnene de er udadrettet. Det er alle vores sanser. Det er kun, hvad sker der derude? Det er kroppens alarmsystem og ikke andet. Så det er tankerne, man skal begynde at kigge lidt på. Og tanker, de skaber følelser, og det er følelserne, man kan mærke det på. Det er ligesom et temperaturmåler, et speedometer. Så hvordan har jeg det med det? Jeg har talt lidt om det her med noget er let og noget er tungt. Så når noget er let, jamen, så ved du, at du har lette tanker. Så er det nogle gode tanker, du har. Og når noget er tungt, eller du er ked af det, jamen så har du ked af det tanker, eller tunge tanker. Og så kan det være, at du lige skulle rejse dig op og gå en tur og trække noget frisk luft, eller bare nyde, at solen skinner. Så er der en masse skyer, herligt. Men skyer kommer og går. Lige nu der er solen lige ved at bryde igennem, men den er der jo hele tiden. Altså, det lyder måske åndssvagt, jamen det ved vi jo godt. Ja, det kan godt være, men vi brokker os rigtig meget, når der er overskyet og sådan noget, selvom vi godt ved, at solen er der. Så hvorfor ikke bare glæde sig over, at vi er her, og solen er her, skyerne er her, det hele er her, og så lade være med at kigge på, hvor sorte de der skyer de er. Bare lad dem køre igennem. Lad de der sorte skyer flyve videre, så kommer solen helt automatisk, og det er mellem de her skyer, at man føler den her lethed og glæde ved tilværelsen. Så det var bare det, jeg vil sige. Så det kan være, jeg lægger den på her i morgen. Nu må vi se. Hej.